til fantastisk videopodcast. Velkommen. Og skal jeg lige gå ud? Du får lige ikke ud, Morten. I går, da vi optager den her den 6. den 5. maj, og i går den 4. maj, udover det var befrielsesaften og lys i vinduerne. Det var den 7. dag, det var i forgårs. I forgårs var det befrielsesaften, og det var også Force of May, med at Force of Video. Så det ikke bliver Danmark befriet, det er også årsdagen for årlige fejring af Star Wars. Og der er jo kommet de bedste Star Wars-bøger af alle. Hvordan det i virkeligheden foregik bag kulisserne. Hvis du tror, det er drab og mor og alt muligt andet, så er det glæde og smil, og der er kommet en tredje bog i serien. Darth Vader og hans venner. Og de er ret populære. Ja, og se, og han drejer sig med den. Og se, og du har Lando som lille. Ja, det er... De jeg synes, så er det her Solo som lille. Ja, hvad er det? Ja, pippi. De er super, super søde, og koster kun 125 kroner. Og så, over i virkelighedens verden, så er der en dansker, der har fået udgivet en trickbag på dansk. Hvad er dansk? Palle Schmidt. Palle Schmidt hedder han. Og han er jo cool. Er Palle Schmidt cool? Ja, han er. Okay. Han har lavet seje ting og rødspil og alt muligt. Det vil jeg blive glad for at høre, at han er cool. Det er cool Schmidt, der har lavet den her. Og det er første del, de første fire hæfter samlet. Kommer fra Boom, og den koster 125 kroner. Så er der Some Be and Some Don't, og det er Walking Dead, nummer 23, og andet behøver man sådan set ikke at sige. Den bedste, en af de bedste tegneserier, og langt den bedste zombie-tegneserier, men også en af de bedste tegneserier, der er lavet faktisk. Og den er ret cool. Også 125 kroner. Og lidt småvoldig. Nej, der sker der intet i den. Det er det er smil og venlighed. Undskyld, det er kun mig, der synes, det er voldeligt. Ja. Det er jo døde mennesker, der går ud over. Der er jo ikke nogen, der bliver slået ihjel. Ah, har du læst den, Morten? Arh, der jeg synes, der er en hel del ikke zombier, der dør også, men... Jamen, det er jo de mennesker, der er de slemme, det er ikke zombierne. Det er lige præcis det, der er pointen. Ja. Netop. Hvad sker der efter en apokalypse? Hvem er de onde? Det er mennesker. Apokalypse. Undergang. Som apokalypse. Sorry. Sammenbrud. Så er der kommet et af de bedste videospil, synes jeg selv. Adventure-spil. Det er polsk oprindeligt. The World of the Fantasy. Sjov blanding af genetik og fantasy osv. osv. Har haft kæmpe fanskare i mange år. Nu kommer der en ny udgave. Det er faktisk et helt nyt spil til de store systemer. Boxen og PlayStation og PC'en. Ikke nogen Mac-udgave går ud fra, men sådan er livet. Og der kom en stor flot bog om det, og det er faktisk ret flot. Og det er et spil for connoisseurs. Det kan vi bruge roligt kærligt, kan vi? Jo, det tror jeg. Det tror jeg sådan, at folk venter på. Specielt en del af vores kunder gør. Så. Og den koster kun 320, den her. Og det er The World of the Witcher. Witcher. Ja. Ja. Det var det. Men så må jeg jo hellere sige noget. Vi har fået Adam Rockoffs The Horror of It All. Hvis man nogensinde har følt trang til at læse en bog om alle de spændende ting, der sker i horrorfilm, så er det her simpelthen det. Den dækker horrorfilm fra A til Z, og ja, den koster 220 kroner, og ja, alt i horror. Alt i horror. Alt i horror. Okay. Wow. Så er der kommet en sindssygt flot Harry Potter Magical Places. Og den handler om alle de forskellige steder i filmene, og har lækre små beskrivelser af ting og sager, og billeder af, se, har I da Gringotts-banken her for eksempel, om de forskellige steder, de har optaget osv., og information omkring filmen. Den er lidt dyr, den koster 410 kroner, men til gengæld er rigtig lækker, og i familie med, der kom en monsterbog tidligere på året, mener jeg, eller sidste år, som er i familie med den, og som vi har så stort bøde. Og hans venner kommer snart. Ja, til det. Det håber vi på i hvert fald. Ja, og hans små søde venner. The Incorruptible, John Orner Jacobs. Det er en ny fantasybog, principielt single. Den står alene, og den har fået en masse gode anmeldelser, i hvert fald på coveret, af forfattere, vi kender, såsom Mark Lawrence og Patrick Rothfuss. Og forfatterens mor. Sikkert også Financial Times, vi ved ikke rigtig, hvad de har at gøre med det. Det er sikkert hans mor, der arbejder. Det sjove her er lidt, fordi Patrick Rothfuss, han udtaler sig om, hvad han har synes om den her bog, og han siger, at den er en del romer, to del Vilde Vesten, en del Faust, med en lille bitte smule tilsat af Tolkien, Lovecraft og Dante. Okay. Og han jo synes, den mærkeligste opskrift på en bog nogensinde, men han synes, det virkede rigtig godt. Det er en stor sammenkogt rock. Det er en stor sammenkogt rock, og jeg kan se et steamskib udenpå. Så, ja. Så, ja, men, men apparently, og både Rothfuss og Lawrence det, og Lawrence, det, det vil sætte meget i. Juledamper hedder på dansk. Undskyld, juledamper. Ja. Bogen koster 144. Steamskib. Undskyld. Så har vi fået Adventure Time Dog Tags. Verdens mindste spil.
Og ja, det vil ikke spil. Nå, jo. Det er en dog tag. Nå, sorry. Sådan en, man hænger i en halskæde. Det er, når man er Adventure Time her, så får man sådan en. Ja, det okay. Er det, ikke? Og der er 20 forskellige, ikke? Og jeg tror, man får en i sådan en pakke, den koster 35 kroner, og så kan man ellers gå i gang med at samle, ikke? Så hvis man er Adventure Time-fan, så er det der, man starter. Der er ikke kommet ret mange spil i den her uge til gengæld, så det spil, der er kommet, det gør det op for alle dem, der ikke kom, ikke også? For der er kommet Cthulhu Wars, og man skal lede længere efter en kasse, der er større og tungere. Det er... Det er Sandy Peterson himself, der har lavet den her, som har været udbudt på Kickstarter. Og hvor er det billede af bagsiden her? Den er svinedyr, fordi den koster 1699 kroner. Det er selvfølgelig, inden man får 10% rabat. Kontantrabat. Men, altså, stor, lækker, længe ventet. Findes kun i meget få eksemplarer. Og, og det er efter, at Cthulhu har vundet, så er det alle uhyrene i hele mytosmologi, der kæmper om det totale verdens herredømme, simpelthen. Nu er der to tæt mod Cthulhu og Hastus og Deep Ones, og det er super cool, simpelthen. Til Mortens store sorg har vi ikke et åbent eksemplar, men... så kan jeg sidde og pille ved nyerne to tæt. Og man kan jo se her, der står her, det er actual size, den her fine figur lige på siden. Vi har ikke fået ret mange, så hvis man synes, at det her er lige den gave, man har lyst til at give til sig selv, så skal det er alle Cthulhu-spillers våde drøm, det så der. Skal man henvende sig relativt hurtigt. Det var, hvad jeg havde spillet den her gang. For jeg tror, jeg kommer til at købe så... et kæm af. Ja, du får i hvert fald ikke lov at åbne det. Fy. Ja, har vi mere? Nej. Så vil vi godt sige tak for i dag. Jo, husk en ting. Verden går der i næste uge, så I skal huske at købe. I næste uge skal I købe... Secret War nummer 1 for at redde Marvel-universet, for ellers så kommer vi og brænder alle jeres Marvel-blade. Så de skal komme ned og købe Secret War, så skal være nu. Ja. Lige nu. Nej, først næste uge. Nå, først næste uge. Beklager. Næste uge. Næste uge. Tak for i dag. Ja, hej.